Hej og velkommen at synge lidt med mig i dag. Jeg hedder Mia Karlsson, og i dag så skal vi lave en åndedrætsøvelse for børn. Måske er den også god til dig, men den her øvelse er rigtig god, for den øger deres åndedræt, men den øver også på noget puls, og der får dem samlet med fokus, før man så starter måske med nogle andre øvelser. Så jeg synes, den er super god. Den er også sjov, men det kan udfordre dem lidt. Man puster ud på 8, så det bliver og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8. Og så trækker man vejret ind på 2. Og så kører man til 10. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10. Og så trækker man vejret ind på 2 igen. Og så kommer man til 12. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12. Og så 2 igen. Og så videre. Og man er oppe og marcherer, så den er rigtig god, hvis der er meget energi i børnene, når det kommer. Okay, vi kører. Så den ser sådan her ud, at vi marcherer. Så siger vi, og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12, og 13, og 14. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12, og 13, og 14, og 15, og 16. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10, og 11, og 12, og 13, og 14, og 15, og 16, og 17, og 18. Og så længe I kan, plejer jeg at sige her. Og så det bliver altid en lille konkurrencemoment, men jeg synes, de plejer at synes, det er sjovt at se, hvor længe kan jeg holde den der, kan jeg puste ud, før jeg har brug for at trække vejret ind igen. Det plejer at blive sjovt, og det virkelig samler dem. Okay, så efter det her, så plejer jeg at gøre en variation B, som der man måske bevæger stemmen lidt mere. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8. Bare lidt op og ned, så man kommer lidt tættere på sang. Og variation C bliver sådan, at man sætter faktisk på nogle toner. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8. Og 1, og 2, og 3, og 4, og 5, og 6, og 7, og 8, og 9, og 10. Og jeg plejer bare at køre op og ned i den. Men der kan du helt sikkert finde på andre sjove ting. Men den her synes jeg er god. Man får også lært lidt at bevæge sig, mens man synger, for man bliver meget forpustet faktisk i den her. Hvad for mig? Okay, men jeg håber, at det her du har fået nogle idéer, eller det har hjulpet dig, og vi ses næste gang. Tak og hej!